Lod SM tilbage igen. Vi er klar til at spille ishockey, men forskellige bisse. Først natmad. Jeg har lige her. Så ja, og så tror jeg, at mine er klar. Den er ved at være i år. Vi håber at være super fedt. Og så er det klar til at lukke af. Efter kampen være slut. Det her. Okay? Vi håber, jeg vinder den. Og så er det klar til, skal lukke ned. Jeps. Så sådan her bliver denne dag. Det må husk ikke pege min ledning. Ikke pege. Okay? Hvis jeg kommer på den ishockeyen, mig. Okay? Det kan jeg se ned over kanalen. Ny kanal. Det kommer bare senere. Den er med i år. Ja. Vi håber være. Vi senere efter. Okay? Men vi har spillet. Vi er klar at spille som hockey i dag. Ja, det er rigtigt. Så Hvad prøver jeg at lave det, ikke? vi skal prøve at lave sådan noget ishockey noget. Det er rigtigt. Jeg kan lige at se en kaleringen af dig. Ja, det var det, jeg helt til tider, og så også ishockeys. Ja, Det er jeg gjort. det er det også. Jeg må fandme fra hinanden. Yes, du. Jeg er godt for mig. Ja. Det er godt. Nå, nej. Jeg er ikke. Ja. Videre. Ja. Vi håber at være super fedt. Så den er år 2024. Ja, det er rigtigt. Det er ishockey. Vi håber at være super fedt. Så. For jeg har nemlig fået her i kloden. Ja. Jeg plejer at lade være. Nej, yes. Ja. Så jeg tror, at mine er klar, så den her dag. Jeg plejer at lade det er sådan. Jeps. Jeg plejer at lade være. Ja. Nej, yes. Yes, du. Ja. Jeg plejer at lade være. Ja, tak. Så håber at være super fedt. Fedt dag. Så, og tror når mine det her skal. Og husk, skal lukke ned, okay? Det må jeg bare ikke sige, men husk det. Ja, vi håber at være god dag. Ja. Ja. Nå, ja. Nå ja. Det kan jeg lige se på klippen af dig. Så. Ja, simpelthen kommer giv liken, og det er pisse fedt. Husk ned under skrøje på det. Det kan jeg se min følger. Visninger. Jeg skal ramme det hele. Den er der ikke. Ja. Og jeg skal også prøve at lave TikTok hjemmeside, e-mail. Og det kommer bare på reklame. Jeps. Vi siger noget. Vi er klar til at spille, så hej. Ja, det var det. Som denne måde, det er pisse. Er den her godt. Så ja, vi håber være den her. Være denne måde. Nå, skibbyt. Jeg kan lige synge den her klip her. Her. Se hvad sker. Det er vandt. Så det kan lige se den. Så rigtig kamp. Så på YouTube. Jeg kan lige sige om det. Så se hvad sker den her dag. Så ja. Det er sådan her, den her måde. Jeps. Jeps, det er lige op på med mig. Så ja. Og det er bare ret alvorligt og privat. Det her. Ja. Vi senere på lukke ned det her. Okay? Jeps.
Og så hvis senere ikke herfra. Nej. Så tror jeg nok mine spil udefra. Ja. Så vi håber på at være super fedt dag. Ja. I New York 2024. Yes. Og vi senere efter. Okay? Nu er vi tilbage igen. Min lejlighed. Det er klar til at sove. Det er jo en rigtig god dag fra ishockeyen. Denne være i dag. Ja, det kan lige at synes om det hele. Men Philip, jeg siger noget om rumkugle ved blå hold. Det er bare forbudt at sige. Det er mig, Jens, skal være blå hold. Så det er bare ret vorligt det her denne dag. Okay? Og jeg kan ikke sige mere, tager vi ned under kommentarer. Så kan jeg lige synes om det hele. Lige herfra. Og husk, skal du skrive på det. Ned under kommentarer herfra. Jeg kan lige se mere nede på klokken. Og jeg kan lige at trykke på den nede i sprækken. Ny kode altså. Så husk, skal scanne. Okay? Og husk skal også det her Jeppers hus. Jeg er blåt hold. Og Philip skal være rød hold. Og husk nu så er det bare denne dag, okay? New York. Okay, jeg håber at være lovet det her. Krydsfinder. Jeg er blåt hold. Jeg er rumkugle. Ja. Jeg glæder mig til denne vejr i dag. Så vi senere, okay? Husk nu, jeg sagde, det var ret vorligt det her. Okay? Husk nedenunder, okay? På TikTok hjemmeside. Lige er der. Bum. Vi senere. Plus.